video. I dag så skal vi spille noget... Bam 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 bam. Mordermysteriet. Og hvem har vi med i dag? Hvem er dagens gæst? Det er Sara. Også kaldt Lup igen. Sidst der bandede hun, og så kom der lige pludselig et bip. Midt i et bandord. Ja. Det var ikke et bandord, var det? Overhovedet. Nej, Der er forbryder der. Ej, du skal ikke følge efter mig. Jeg har det ikke godt med det. Jeg skal bare op til Egypten. Jeg synes, jeg har genkendt det der skin. Jeg ved, hvem det er. Jeg har også lige set det. Nej! Nej! Tag prøv at se, om du kan tage buen. Han kommer efter dig. Ej, han tænker, han ikke så det der. Og han kan finde ud af at kaste kniven. Det skal du lige passe lidt på med, ham der er morder. Nej, det var tæt på med detektiven. Okay, han går derned til junglen. Han gik igennem den der gang, der er der. Okay, det er dumt, at han går med sværdet fremme. Okay, han kommer ud af den der over mod vandet. Eller der, hvor til højre for Egypten, der er han. Han kom bagfra dig. Jeg fik et chok. Nå, men så har vi ikke bare et mere sagt, det tænker jeg. Er det mig, der siger? Jeg tror, vandt vi? Ja, det gjorde vi. Se, det der andet, vi spiller. Ja, vi skal spille i det der rumskib Star Wars-agtige. Jeg har et stykke guld. Ja, kan du ikke lide at være i nærheden af mig? Har du allerede et? Jeg har ikke noget endnu. Jeg går ud til der, hvor alt guldet er. Jeg vil samle det på guld. Det tror jeg alle vil. Ja, hvor meget guld sagde du havde? 1. Jeg har 2. 2. Jeg har 3. Jeg kan heller ikke finde noget guld. Jeg er bare herude i midten ved flyet. Det er der alt guldet er. Jeg har 4. Detektiven er død. Og hvad for en side er du henne i? Jeg har buen. Det vil du have mig til at tro. Ja, men det havde jeg, og så dræbte han mig. Jeg havde det. Det vil du bare have mig til at tro. Det er ham der næste hund. Det er det, Daniel. Det er rigtigt ude i gangene. Nå, er det helt herude? Ja, han går med sværdet fremme. Nå, ham. Nej, han kastede efter mig. Nej, jeg var undvidet lige første gang, og så døde jeg. Ja, buen er her. Jeg havde den altså først. Havde du? Ja. Ej, det kunne være nice, hvis man kunne tjekke sådan noget, hvem der havde buen. Jeg var nu ikke detektiv, men det... jeg har det bare. Jeg kan næsten ikke klare på buren. Det har det så bare. Står du oppe i båden? Nå, der. Der faldt ned. Jeg kan ikke lide at være sammen med dig, så. Ja, Daniel. Nej, Sara. Jeg vise dig, hvad jeg er blive her. Sara, så kom. Vis, hvad du kan. Vis, du kan finde ud af parkour. Ej, ham der er morder. Jeg vil hellere falde i vøjt, end jeg vil blive skudt. Jeg skyder dig ikke. Det er bare roligt. Tak. Ej, det var godt. Så er jeg selvfølgelig lige bag ved dig. Så det koster et stykke guld at åbne den der. Så hvis du... Jeg har 0 stykker. Okay. Jeg tror, jeg går her nu. Jeg skal ned og kæmpe. Okay, hvis jeg kunne få lukket ham der morderen op til dig. Skal jeg ikke prøve det? Ja. Okay, jeg prøver at lokke morderen op til dig. Jeg ved, det er dig, der er detektiv. Du skal ikke komme med mig, hvis det er. Fordi at nu er jeg deroppe igen.
Er han deroppe? Ja, jeg fik ham. Det var mig, der åbnede den der. Okay, jeg fik over 1000 i score ved at gøre det. Ja, jeg åbnede den der, så fik jeg en uskyldig, og jeg fik også morderen. Okay, det her det er første gang, der er ingen af os, der er nået at dø endnu. Er det ikke, at vi vinder? Første gang, der er ingen af os, der er nået at dø. Men altså, hvorfor skal jeg altid blive normal? Jeg kan ikke lide at være normal. Jeg er innocent. Jo, og vi må gerne sige, når vi er innocent. Nogle gange må vi også bare gerne holde det, hvis vi ikke er. Ja, hvis vi har lyst, så siger vi det. For hvis vi gerne lige vil holde os i skjul, holder vi os i skjul, ikke også? Yes, vi holder os i skjul. Okay, jeg er måske innocent. Jeg siger ikke, jeg er, men jeg siger, jeg er måske innocent. Ja. Kan jeg det? Ej, jeg skal nedenunder og åbne dem der også. Jeg har 2 stykker guld. Jeg har brugt 2 stykker, så jeg har ikke noget guld. Der er en rev. Okay, jeg ved, hvem der er morderen. Morderen er efter mig, eller hvad? Okay, hvis du trykker tab, så er det ham der. Okay, Ja, han er oppe i Egypten. Ja, jeg ved godt, hvem det er. Nej, han er efter mig, så er det ham der lige bag mig. Han prøver at kaste sit sværd efter mig. Han er jo lige bag os. Jeg går bare i F5-mode. Nej, han har fanget mig. Er det der? Okay, jeg prøver at gemme mig. Det her, det skal gå meget godt. Nej! Han er lige efter. Nej! Hvor? Han er ved kloden. Jeg er bange. Ja, han er mig, der er det. Ja, okay. Jeg prøver lige at se, hvem det er. Det er hende her. Ja, men morderen, hvordan hans skin ser ud. Fordi så kan jeg skrive i chatten, hvem det er. Det er lidt lys, det er. Ja, jeg har... Det er ham det nederste. Er det? Det tror jeg. Detektiven er død, og var du ikke i nærheden af detektiven? Ja, det var. Er han i nærheden af dig? Og det er ham lige der. Kom så! Det kender alle, du skal gøre. Ja, alle kender det her map. Så vil du ikke op til parkouren? Nå, vil jeg være med ned og lave mad? Jeg var lige ved at vinde. Jeg havde verdens bedste gemmested. Okay, du spawnede alene, og farvel. Nej. Og du har ikke fået dit sværd. Jeg tør godt at vise mig det her. Jeg har min anden hånd på mig. Så jeg tror, det er ham lige bag dig, han jagter dig. Nej, det er ikke Diamond Block. 1, 2 stykker guld. Jeg vil samle på guld. Hvad er du? Det gider jeg ikke at sige. Okay, jeg står hernede med en creeper. Kommer der en anden en med en blå hat? Han har intet. Hvor nede? Inde ved kagen. Hvad for en kage? Hvorfor tror du, det er mig, når jeg løb væk fra dig? Jeg løb væk fra dig. Og jeg har fundet sådan en hemmelig gang. Og så kan jeg kigge ned til træet. Jeg kan kigge ned til træet. Der var du. Jeg må heller lige gemme mig. Mig og ham her, vi er altså bare snedige. Du er lige der. Du prøver at komme op til mig. Jeg ved godt, det er dig, der er den. Det er det ikke det. Så er det ham, den grønne. Det var ikke en af jer, for jeg hørte lige en dø, og det var ikke en af jer, der slog. Så selv, du behøver at være bange for mig. Okay, det er Steve. Han var lige omme på den anden side, fordi den har gang. Hvem er Steve? Hvis du trykker tab, så er det ham, den anden nederste. Noob-ven. Det skriver jeg lige til alle. I chatten, hvem der er med. Er det ham der? Hvis du ser en Steve, det ved du godt, hvad er. Så er det ham.
Fordi der er kun en med Steve skin. Er det ham? Nej. Det der Er det andet? nederste nu i tab. Så er det ham der nu Bivan. Jeg har lige skrevet det i chatten til alle. Jeg skriver det lige igen. Den kommer du derop. Okay, så du skal være god til parkour her. Hurra! Og man kan også gøre det herinde fra det her andet rum. Jeg har gjort det herinde fra kagen. Det var her, jeg løb fra det. Så skal man hoppe herop, og så kan man også op. Det er et virkelig godt sted, for du kan nemt flygte, og der er mega meget guld. Steve er ovenpå. Jeg så ham gå derop. Fordi at du kan altså bare udspionere, når du er der. Okay, jeg er inde ved træet. Det er farligt, fordi han er tit inde ved træet, ham Steve. Okay, der er 4 spillere tilbage, og vi er 2 af dem. Og vi ved, hvem det er. Jeg har en bue nu. Så jeg er nødt til at komme med. Han er der! Han kaster sit sværd. Hej, ham den anden. Nej! Den anden hed Grøn! Grøn, hvad laver du? Godt. Han skød. Hvordan døde I begge to? Okay, der er en spiller tilbage. Skal vi ikke lige se det her? Der er en spiller tilbage. Okay, du kan ikke trykke på kompasset. Han er god om der. Han er god. Lige før stod han bare sigtet med buen. Okay, nu prøver jeg lige at se, hvor morderen er. Han tæt på... Nej, det er han. Jo, han er ovenpå. Han kommer hen til ham. Nej, please! Nej! Nej. Så skal vi videre til et nyt spil. Okay, hvor mange procent har du? Jeg har 9,5. Mange? 6,3. Okay, fra nu af siger vi ikke, hvad vi er. Eller, hvis vi har lyst, så siger vi, hvad vi er. Godt? Jeg blev alligevel ikke noget, så det kan være lidt lige meget. Jeg blev i hvert fald ikke noget særligt. Nej, jeg faldt ned! Jeg faldt ned fra mappet udenfor, så er der sådan noget parkour, og jeg kan ikke engang komme hen til dig. Hvorfor? Nej, men det kan jeg ikke, fordi at der er så mange spillere, at... Jeg er hen ved hesten. Den anden vej end hestene. Du ved godt, hvor du kom fra, når du er ved heste. Ikke den vej, ikke den vej. Ja, den der vej. Nå, du gider ikke der, hvor jeg var. Og så til højre. Og så det der røde noget, der er der parkour. Og det er mega sjovt. Jeg tror, jeg døde ved det der heroppe. Og der faldt jeg ned igen. Det er en rimelig nem parkour, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har faldet ned 2 gange. Du døde også. Jeg faldt ned ved det her. Har du prøvet? Det har prøvet, ja. Tak. Jeg er innocent. Skal jeg tro på det? Kig på min. Du skal ikke kigge på min. Jeg gemmer mig. Ej, det her det er også et nice gemmested. Jeg er heroppe sammen med en tiger. Og den er blå. Nu løb tigeren. Ja, der var du. Du løb lige forbi. Står du derude? Gør du ikke? Jo, du står og kigger op. Og der løb du forbi. Ej. Hvordan kom du der? Parkour. Og nu faldt jeg ned. Ej, man kan se en hemmelig gang herinde. Ja, det kan godt være, det er noget guld, man skal bruge for at åbne den der port. Okay, du kan også kigge ned på midten. Jeg har et stykke guld. Og, ham den sorte motor. er han? Ja. Nej, det er ham der! Nej! Det var han ikke. Det var ham der, vi mødte. Eller vi mødte ham ikke, han mødte os. Ja, det er faktisk så. Jeg bliver
Så jeg har sengen i hånden, men jeg har ikke tænkt mig at gå ud. Jeg trykkede i gang. Jeg trykkede igen. Jeg kommer ikke til at ryge ud. Bare rolig. Nej, du ryger ud. Okay. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Var du død? Ja. Og så... Det kan du simpelthen ikke være bekendt! Og så tog du bare mig med i et nyt. Det er anden gang. Du spawnede alene. Det gør jeg ikke. Så farvel, du spawnede alene. Og her på kuren ned. Ja. Der står en eller anden pige lige der. Hvor var der en hest? Jeg døde. Døde du? Ja, jeg faldt ned. Faldt du seriøst højt? Du sidder og skraldgriner. Hvordan kan du bare sidde og skraldgrine? Jeg håber seriøst snart, jeg bliver morder. Og når jeg bliver morder, og jeg har nakket dig, så må du ikke. Nu vil jeg op og samle guld. Jeg skal også op og samle guld. Jeg er innocent. Ja, okay. Eller hvad? Vil du se min anden hånd? Se min anden hånd. Du har 9 hænder, så. Det er isbjørn, tror jeg. Jeg synes, jeg så et sværd. Hold dig på afstand med ham. Okay, der er alt for mange heroppe. Ja, det kan jeg ikke lide. Så dør vi alle sammen bare på samme tid. Jeg har åbnet en vej. Hvordan gjorde du? Ej, jeg har faktisk også gjort det mange gange. Jeg gjorde det samme. Jeg havde samlet buen op. Jeg ved, hvor morderen er. Hvem? Kig på min, så er det... Ja, det var ham der, jeg vidste det. Fordi han var i nærheden af dig. Vi havde alligevel nu. Den er ved at være omkring 20 minutter lang video. Og så det var mig, der var... Eller jeg var ikke detektiv, jeg samlede bare buen op. Jeg tror, jeg vil gå herhen. Og 80 fps. Det er også meget godt. Nej! Dumme parkour! Du må gerne hoppe ned. Okay, hvis det var mig, der... man kan vælge map. Ej, det er nice. Jeg tror også. Nogle gange, så kan man vælge map. Jeg har prøvet det. Kan vi vælge map nu? Nej, det kunne vi ikke den her gang. Jeg synes hele tiden, det bliver det her map. Synes du ikke også? Jo, det bliver ikke andet end det her. Det på uden. Og det her, det er altså... Ikke det dårligste... Jo, jeg synes, det her map er det dårligste. Jeg kan ikke lide, at der er heste. Også det, at jeg ikke kan flyve parkour i det her. Kan jeg i alt andet end det her. Hvorfor er dyrene gået herude nu? Hvor? Hvor er jeg? Hvor er du? Der, hvor du er. Nej, det var tæt på, at jeg fik nakket en med den der fælde. Og der er en isbjørn. Og det kunne være kongen at gemme sig her. Prøv at komme op til den der faldelem. Ja, jeg vil meget gerne dø, men nu får jeg så ikke mit guld, fordi jeg har 9. Du kan også bare tage parkouren op. Jeg vil gerne lige have, at du kommer op og ser. Hvad det er faktisk, jeg har lavet. Jeg døde. Til hvad? Begge dele. Se den der abe herinde. Jeg kan ikke se den. Og begynder ikke på et nyt. Nej, men hvor er du?
Jeg er æbekatten, og jeg er oppe ved fælden. Døde detektiven. Var det ikke i nærheden af her? Ham dernede, han skyder bare alt dernede. Detektiven, han prøver at skyde mig. Jeg følger efter detektiven. Nej, detektiven skød mig. På hende. Ej, så kan du se den bog, jeg har i hånden. Den er ikke sej. Gå ind med et nyt! Gider ikke at vente på 5 spillere og 2 minutter. Det her, det. Jeg har 10-7, så hvad har du? Jeg har 17 i alt. 8-6. Det er ikke det bedste, så. Men jeg blev heller ikke noget. Jeg kunne bare helt normalt innocent. Okay. Ja, det gør også noget af det innocent. Nej. Eller jo, det er det, fordi jeg er morder, så det er mega snyd. Jeg har ikke været inde og sendt tusindvis af gange. Okay. Jeg tror, jeg stoler på dig. Vil du med op i den der gang igen, hvor vi var sidst? Du skal bare lige prøve det nemme parkour her, for at komme herop. Okay, nej, så har vi bare sammen til en bue, fordi en bue er virkelig god at have heroppe. Det var ikke ham, der var morder. Og det var det Jeg ikke. vil gøre det nede ved træet. Jeg vil gøre det ovenpå. Jeg tror, jeg ved, hvem der er. Ja, du. Der ligger guld her. Godt. Så smukker lige guld. Jeg har 6. 7. Okay, Bue, nu må du gerne lige komme frem. 10. Jeg har bue. Hvor er du? Jeg er med kompasset, og hvordan kan Buen ryge sådan rundt? Hende derinde. Jeg ved ikke helt om. Nej, okay, det er ikke hende. Godt nok. Derinde er du. Den del, jeg kommer med buen. Jeg har bue. Hvor er du? Jeg smuttede lige fra dig. Ej, jeg gik ind til den der gang, men jeg skal bare lige have fat i en bue. Hvor er du? Nu er jeg ovenpå lige om lidt. Jeg er på vej op ad en stige. Nu er jeg ovenpå. Ja, jeg ved, hvem der er morder. Jeg ved. Det er... Ja! Han prøver at kaste den. Hvis du trykker tab, så er det ham der Lasse D Gaming. Nej, han ramte mig. Er det ham med den øverste? Nej, det er 4. nederste. Han står bare ved buen. Haha, men jeg har også bue. Han er ovenpå. Hvis du kravler op i de der stiger, så kommer du direkte til ham, som set. Okay, jeg skal nok lige følge dig vej. Hvis du går ned her, du har en bue, så du burde kunne nakke ham. Hvis du går ned her, lige der, ikke der, den her vej. Og så herhen til højre, når du går hen, så er der en stige. Nu skal jeg lige finde ham. Det er... Så ham? Nej. Ham der. Han er deroppe. Ja, lige her rundt om hjørnet. Ikke ham der. Ham der kommer mod dig. Du døde. Jeg var lige ved at skyde ham. Ja. Det var godt. Helvede, hvad imod. Nej, jeg kom til at trykke på sengen. Hvad sker der? Nej, vi kommer i gang med at spille spillet og trykke på papiret inden. Og jeg har 11-10, og i alt 21. Hvad har du? 8. Nej. Jeg har ikke noget specielt. Der er ingen, der lige kan sige. Der er en, jeg tror det er en eller anden grøn, der er morder. Den slog i hvert fald efter mig.
Okay, jeg ved, hvor buen er. Jeg er deroppe, det der gode gemmersted, hvor vi så gangen. Det er en blå. Hvis vi bare ser en blå med sådan en frække, det er ham, der løber herned og ind til den der elevator. Løber han Han der? er ved flyet. Okay, Ja, han løber ind til gemmestederne. gør han? Nej, han er her. Nå, vi vandt. Eller jeg vandt. I hvad? Ui. Nu kommer jeg med ud til flyet. Jeg sveder. Ja, den her video lidt lang. Den er kun 25 minutter. Er der 2 med jeres skin? Nej. Okay, godt. Det ligner det ellers lidt. Jeg går ovenpå. Jeg skal også til op. Farvel alle sammen. Jeg håber, I kunne lide videoen. Men Sara, hun kunne ikke lige være med i outroen. Fordi at hun skulle jo afsted 12:30. Eller hun skulle nå 12:30. Så hun nåede desværre ikke lige at være med i introen, eller outroen hedder det vel. Men så er det heldigt, at bare kan lave det selv. Og den her bue, den kan man højre klik med, så skyder den med 3 kugler. Venstre klik, så skyder den med 1 kugle. Og det er hver 8. sekund, man kan bruge den. Så, men skal vi lige, vi er lidt hype på hvad hedder det, på Murdermysteriet. Murdermysteriet også. Men jeg tænker selvfølgelig, at vi runder videoen af nu, fordi at nu har Sara ikke mere tid, og så er det ikke rigtig sjovt, når gæsten er smuttet. Så jeg vil sige 1000 tak, fordi I så med. Jeg håber, I nåede videoen. Og for Saras skyld, så kunne det være, at vi kunne ramme 7 likes. Det er altså den højeste like-hunter, jeg har kommet med indtil videre. 7 likes. Vi må se, om I godt kan lide at have Sara med. Hvis vi får over 7 likes inden for den næste uge, så kommer der nok hurtigt en mere med Sara. Så det er meget fedt. Men nu har jeg vist nok sagt nok i den her outro. Så skal vi lige stå sammen med dem her, og I kan ikke løfte den, og I har brug for noget hjælp. Men jeg tror, jeg vil sige farvel. Hej, håber I nåede det. Kan vi få en sub eller subscribe abonnent? Eller skriv gerne en kommentar også. Og 7 likes, som sagt. 7 likes, så kunne det være mega fedt. Fordi at så kommer der en mere ud med Sara, fordi at så er det tydeligt, at I godt kan lide med Sara. Det her, det er den anden video med Sara, så ja. Farvel. Se.